Glæde og taknemmelighed, bare for at være i live. Begejstring. Rummelighed. Selvforståelse. Gør sig umage. Det er at søge. Være opmærksom på livet. Alle mulighederne. Alle de små ting, alle de store ting. Farverne, det er med til at skabe de indre, dynamiske, positive følelser. Musik. Tur være til. Tur være sig selv. Celebration to life.